her. De kan slå tiden og rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi Kolonihaven. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja, tak. Nej, tak. Ja, tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud, det her med. Forbi Kolonihaven. Op over vinden. Ja, tak. Ja, og de klarer den. Nej. Okay, I har det, drenge. I har det. Jeg tror på. Ja, over. Ja. Godt klaret på byen. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Hen over forbi Kolonihaven. Der møder de. Nej. Nej, det mener I. Ja, tak. Okay, god fart. Okay. Kommer de over med dem? Ja, tak. Øj. Nej. De må jo allerede af her. Cykelbanen, når de kommer kørende ret hurtigt ned. Hurtigt over. Det kan være hurtigt tid der måske. Forbi Kolonihaven mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de falder.